Den største udfordring for os, der er i politisk kommunikation, det er jo ganske enkelt den eksplosion, vi oplever i antallet af mediekanaler. Vi har flere internetsider, vi har de sociale medier, og vi har gudhjælpemig også flere kanaler, der sender 24 timers nyheds-TV. Altså, det gør hverdagen for sådan en som mig og alle de andre til nogle gange en ufattelig stresset dag. Vi har situationer, hvor vi skal overveje, hvordan vi kommer nemmest ud med vores kommunikation. Det ved jeg godt, sådan har det været i mange år, men der er jo forskel på de år, hvor man kunne komme på kl. 7 i radioavisen om morgenen og kl. 19.30 om aftenen, og så i dag, hvor du har Facebook, hvor du har alle hjemmesiderne på aviserne, hvor du har dagligdagsaviserne, hvor du har 24 timers tv. Hvor er det rigtige sted at komme ud med budskabet? Hvordan gør man det? Bare tag sådan et eksempel, hvis man får det rigtige budskab igennem, og får det til at eksplodere på Facebook, jamen så er der en succes hjemme, vi ikke har set før. Så er vi nået til langt flere, end vi har oplevet før. Men hvis vi nu får det forkerte ben ud af sengen, hvis vi får den forkerte kommunikation, hvad sker der så? Jamen så sker der jo lige præcis det, at så er vi ude til alt for mange, og så står vi midt i suppedasen. Så derfor så skal man jo tænke sig i virkeligheden meget mere om, end vi har gjort tidligere. Og man skal være meget mere bevidst om, hvordan den her kommunikation bliver. Bare et eksempel ud over Facebook, det er antallet af ord, journalister er til rådighed i dag. Det er jo meget mindre, vi har set før. Og internettet presser jo journalisterne rigtig meget. Det betyder, at hvor vi altid har haft en udfordring, når vi skal rådgive om kommunikation i at gøre det kort og præcis, så er det jo en helt anden situation, vi har i dag. Her skal vi virkelig kommunikere, så det er klart og tydeligt. Og der er forskel på i gamle dage at kunne få sit budskab ud i tre spalter, og så i dag skulle aflevere et budskab, der kan gå på nettet og kan være så kortfattet, at brugeren af internetsiden ikke engang behøver at scrolle. Så derfor så er det helt store problem for os politiske kommunikatører, det er antallet af flere medier og de ufattelig få ord, vi er til rådighed for at komme afsted med vores budskab. Det gør mig stresset.